At lege er at leve. Nu skal du bare høre. Hjemme på mit kammer. Kammer, sådan hed værelse i gamle dage. Hjemme på mit kammer, der har jeg en klædeudkasse. Har du også det? Nogle gange, så åbner jeg min klædeudkasse. Og så kigger jeg ned i den, og nej, der ligger en gammel sort frakke. Den tager jeg på. Og se nu der, hallehøj, lige ved siden af, der ligger der en gammel, høj, sort hat. Den tager jeg på. Alt på sin rette plads. Og så leger jeg. For at lege er at leve. Jeg leger, at jeg er den allermest berømte dansker, der nogensinde har levet. Og ved du hvad? Den allermest berømte dansker, han har aldrig vundet X-Factor. Og det er fordi, at fjernsynet slet ikke var opfundet endnu, dengang han levede. Og det var bilen og mobilen heller ikke. Vi skal skrue tiden mange år tilbage. Vi skal langt tilbage i tiden. Vi skal over 200 år tilbage i tiden. Vi skal tilbage til tiden, hvor ikke engang oldemors bedstemor var født endnu. Sådan! Ja, sådan. Nu er vi tilbage til der var engang. For I ved jo nok, at den allermest berømte dansker, ja, jeg synes, vi skal sige det sammen. Den allermest berømte dansker, det er H.C. Andersen. Nemlig. Jeg er Hans Christian Andersen, berømt i alverdens byer. Nu vil jeg lukke bogen op, for mine eventyr, de springer frem fra hvert et blad. Brug kun din fantasi. Du kender dem, ja du elsker dem, det er poesi. Tryllerier, der er mening gemt der i. For H.C. Andersen er her. Og se nu her, hjemme på mit kammer, altså værelse, der har jeg også den her. Det er min gamle kuffert. Den leger jeg tit med. Jeg siger, det er min flyvende kuffert. Så jeg stiller mig lige hen under skorstenen, og så siger jeg til kufferten, kuffert, flyv op til der, hvor himlen altid er blå. Og så gør den det. Den flyver højt op over skyerne. Den flyver over by, over land, over mark, hav og eng. Og se dernede, midt i alt det grønne, der sidder en pige med flætninger, og der en dreng, der sidder med sin bold. Det er fantastisk, hvad man ser deroppe fra. Alt er så klart. Og så kalder jeg på kufferten. Kuffert, kom hjem! Og så kommer den. Den kommer lige ned igennem skorstenen, og jeg griber den. Og nu har den jo rigtig været ude på eventyr. Så lad os se, hvad der er i. Prøv at se. Prøv at se. Den er helt fyldt. Den er helt fyldt med fantasi. Jeg har så meget, jeg kan spilde af det. Så fik jeg også hjertestil. Der må være noget mere i kufferten. Lad os se. Ja. Har jo papir. Eventyrene står jo på papir. Alle bogstaverne, A, B, C, ja dem alle sammen, de bliver til ord. Og ordene bliver til liv. Nu skal I bare høre. Der står ikke noget på papiret. Det står jo nok på den anden side. Nej. Hvordan kan jeg stå her og sige, at min gamle kuffert er fyldt med eventyr, når der ikke står noget på papiret? Der må være noget mere i kufferten. Lad os nu se. Aha! Der er en gammel saks. Så kan papiret måske alligevel blive til et eventyr. Hun er kun tommelfinger stor, lille nord, som et flor. Men det gør bare ikke spor.
hør nu her, se nu der, hun er her. Tommelise sejler på sit blad. Sommerfuglen ser, hun er smuk og glad. Det gør ingenting, du er så lille, man siger øj. Dit hjerte er så stort, som var du 10 meter høj. Jeg sad tit på trappestenen der og legede med mine teaterdukker. Når vi var sammen, så var vi en lykkelig familie. Nu har jeg jo fortalt om farfar. Det var farfar, der lavede teaterdukkerne til mig. Og farfar, ham kaldte de i byen den gamle tosse. Jo, nu havde han også mærkelige idéer i sit hoved. Ja, nu skal du høre. En gang, og det var en varm sommerdag. Solen skinnede. Det var en stejhede, ja, dengang. Så gik farfar den lange vej fra byen og helt ud i Fruens Bøgeskov, hvor han satte sig under et træ. Han ville lave en teaterdukke til mig af noget træ, han fandt derude. Men fordi det var så varmt, inden han satte sig, så tog han alt tøjet af. Ja, det hele. Alt sammen. Og så sad han der, uden tøj på, under træet i skoven og snittede i træ den fineste teaterdukke, som han ville forære mig. Prøv at se. Nu er den der med huen. Det er Ole Lukøje, og du kan rigtig nok fortælle, og jeg skal love for, farfar ville fortælle og give mig dukken straks og med det samme. Han rejste sig op og gik tilbage til byen. Ja, den er god nok. Eller er den? For han glemte tøjet, det hele, alt sammen i skoven. Og bøndernes børn, der var sendt ud for at luge i marken, de kiggede op, da de så farfar gå der på stien, helt nøgen. Og de hviskede, og de tiskede, og så råbte en, han har jo ikke noget tøj på! Det synes farfar var forskrækkeligt. Og det vigtigste af alt, jeg, Hans Christian, jeg skulle da aldrig få det at høre, men nu skal I bare høre. Odense var en stor by dengang, har boet næsten 6.000 mennesker. Og mennesker, de kan noget. Mennesker, de kan tale. Mennesker, de kan snakke. Mennesker, de kan sladre. Ja, en lille fjer kan nok blive til 5 høns. Det er en frygtelig historie, sagde en høne. Lad gå videre, jeg vil ikke beholde den. Hanerne galede, og historien for. Og selvfølgelig fik jeg det at høre. Og ved I hvad? Historien om farfar, der går nøgen rundt, bliver til et verdensberømt eventyr. For jeg glemte det aldrig. For mange år siden levede en kejser, som holdt så uhyre meget smukke nye klæder, som man altid sagde, kejseren er i klædeskabet. Men så en dag kom 2 bedragere. De sagde, at de kunne væve det dejligste tøj med den forunderlige egenskab, at det blev usynligt for enhver, som ikke duede i stembede, eller som var utilladeligt dum. Alle hørte om tøjet og ville se, hvor dum hans nabo var. Bedragerne fik silke og guld, men de arbejdede ved tomme væve. Gud bevares, tænkte kejseren. Jeg ser jo ingenting. Skulle jeg være dum? Det må ingen få vide. Og så sagde han, sikke et snit, sikke en smag. Tøj mit. Fra denne dag, ja, denne dragt er helt igennem, jeg helt igennem, jeg helt igennem den mest fantastiske dragt, som man har set ved noget hof. Betragt de skønne fløjelsærmer, kom bare nærmer jeg alle her, hvor der enes om, det er et aldeles pragtfuldt stykke stof. Pragtfuldt stykke stof. Ministeren vil tro, det er bluff. Men den gamle embedsmand havde hørt om tøjet, så han sagde, åben er sød og elegant, kraven er rød, over charmant. Ja, denne dragt er helt igennem, jeg helt igennem, jeg helt igennem den mest fantastiske dragt, som man har set ved noget hof. Betragt de skønne fløjelsærmer, kom bare nærmer jeg alle her, hvor der enes om, det er et aldeles pragtfuldt stykke stof. Han var den grimme ælling,
sjusket og pjusket og bleg. Og hønsenes grej, hør du flyv din vej, hør, forsvind med dig. Hør, forsvind, forsvind, forsvind med dig. Så han tumlede afsted, blik han løftet og gjorde ved på en ensom stenet vej. Ja, det var så det eventyr. Hele livet er et eventyr. Det er det, der er spændende. Det er det, der er det fantastiske. Vi ved ikke, hvad der sker i næste kapitel. I morgen, om en time, om lidt. Og vi er alle sammen med i vores eget eventyr. Og vi er med i hinandens eventyr. Det er magisk. Og ved I hvad? Nu lægger jeg min gamle frakke og min høje hat tilbage i min klædeudkasse. Så kan du åbne din, for den er nemlig også fyldt med fantasi og med eventyr. At lege